Well, first things we sit with you motor here. Der er ingen pukke i målet, der er repareret heroppe i hjørnet. Og vi gør klar til shootout. Så ser vi den først oppe i venstre hjørne. Ja, venstre hjørne igen. Ja, højre hjørne. Nede i højre hjørne fornede. Ja. Venstre hjørne for oven. Sådan der. Og op i højre hjørne. Sådan der. Ah, værsgo, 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 værsgo. Så går vi lige over og ser her. Ja, stolt onkel. Der står onklen. Og så går vi ind og ser, hvad der er puks. 1, 2, 3, 4, 5, 6 styks. Tillykke med det. Ja!